Det her, det er rensningsanlæg. Det her, hvor alt spildevandet kommer ind og bliver renset og kommer ud i naturen igen. Spildevandet starter med at komme ind i mekaniske filter, hvor det er sådan en stor si, som tager alle cykler og sten og kondomer og toiletpapir og sådan noget, hvor det kommer ned i sin egen kategori hernede. Og så vandet, det var så i udfældningstanken, hvor udfældningstanken tager et slammer, som kommer ned i rådnetanken. Og fra rådnetanken, så kommer alt slammet herover i gødningen, og alt gassen og sådan noget kommer herover og bliver lavet til energi og varme. Så kommer vandet over i biologisk rensning, hvor der er en masse mikroorganismer, som dræber alle bakterier, eller de æder alle bakterierne. Syre og base og sådan noget, så det ikke kommer mere ud i vandet. Så kommer det over i bundfældningstanken, hvor vandet det bliver iltet, og resten af de ting, der ikke bliver taget med, kommer sådan ud af systemet. Og så kommer derfra ud i naturen. Beep.